Tal til mig, min kære ven. Du må ikke forlade mig. Du skulle tale, ikke spytte. Det er jo klart! Den her superkraftformen skulle have mælk for at blive aktiveret. Jeg hader mælk. Det er meget sjovere end at spille videospil. Nu vil jeg lege lidt med missekatten. Hey, ikke dårligt. Tag dig jagt, mis, for her kommer superrotten. Mor havde ret. Mælk er jo sundt og godt. Jeg har vel spist 1 eller 2 eller 12 kager. Jeg har ikke rigtig overblik.